Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. En fed kamp at skulle ud og spille. Det er altid fedt at møde FC København, og specielt på hjemmebane, kan man sige. Det er en af de her kampe her, hvor man får stemningen foræret, og det vil sige, at man er opsat. Og det skal vi i den grad være efter de seneste præstationer, i hvert fald resultatmæssigt. Vi skal tilbage på vindersporet, og vi skal tilbage til de her toppræstationer, som vi leverede i starten af efteråret. Vi har spillet gode kampe, hvor vi ikke har fået det udbytte, som vi måske har spillet til. Omvendt så ved man også, at det kommer der en gang imellem, og de perioder, dem skal man igennem. Og derfor så skal vi gøre den så kort som muligt. Og det betyder, at vi mod FC København skal ud og levere en rigtig, rigtig god præstation, og forhåbentlig så medfører os 3 point. Vi mødte dem en del gange sidste år i kraft, at vi også havde dem 2 gange i pokalturneringen i semifinalen. Så det er altid specielt, når man møder tidligere klubber, men det er klart, jo flere gange man møder dem, jo mindre specielt bliver det. Så jeg glæder mig, ligesom jeg altid gør, når vi skal ud og spille, og som sagt, så er det nogle fede kampe herude på Farm Park, når der forhåbentlig kommer mange mennesker, som vi kan håbe på, at der kommer på søndag. Martin, det bliver jo på en eller anden måde lidt specielt, fordi at i Midtjylland, der havde du 50-kampsjubilæum. Du bliver fejret på søndag mod FC København her i Farm Park. Hvad tænker du om det? Ja, det var ikke lidt jubilæum, jeg havde håbet på, kan man sige, i Midtjylland. Kraft af, at vi tabte derovre selvfølgelig, og jeg ikke spillede nogen specielt god kamp. Men så kan jeg forhåbentlig betale tilbage i kampen mod FC København. Og det var det, jeg skiftede til Nordsjælland for. Det var at komme til at spille en masse og få gang i det igen efter min skadesperiode og mange af de spilletid til sidst i FC København. Så det var derfor, jeg skiftede herop til, og jeg er selvfølgelig glad for, at jeg runder det i øjnene nu.